Gitte Møller, til jul der lukker genbrugsbutikken her. Hvad sker der med dig så? Jeg ved faktisk ikke rigtig noget, hvad jeg skal efterfølgende. Man håber på, at der kommer en afklaring på et eller andet. Du er på kontanthjælp og har været her siden januar sidste år, altså mere end halvandet år. Hvordan har det været? Det har været dejligt. Der er mange mennesker, man møder. Hanne Christensen, du mister jobbet her i Koppen Genbrug omkring jul. Hvad er det, der er sket? Jamen, der er jo sket det, at vi kan simpelthen ikke få enderne til at nå sammen hernede. Vi har underskud. Vi kan ikke tjene nok. Jamen, vi har 3 flexjobber og en skånejobber, som er opsagt her med årets udgang. Og så har vi 6 praktikanter fra Jobcenteret, kontanthjælpsmodtagere, som nu skal ud i noget andet. Så der er en ret kort frist til at finde noget andet til dem lige nu. Og dit job her har blandt andet været at vejlede folk, så de kunne komme ind på arbejdsmarkedet. Ja, ja, ja. Hvad er det hver arbejde bestået i? Jamen, det er meget forskelligt. De praktikanter, vi har, de har jo hver deres vanskeligheder, som vi så har arbejdet med. Det kan være møde, det kan være møde til tiden, det kan være ting i deres personlige liv, som gør, at de har svært ved at hænge fast på arbejdsmarkedet. Jeg har egen virksomhed ved siden af, og den tænker jeg at gå fuldt ind i nu.